pludselig Messi på højre kanten her for Barnsley. Barnsley, som har spillet i 2 første runder. Det er godt det her, Messi. Og så er det Eusebio! Til Barnsley! Og så bliver der stille herinde. Ja, det gør der godt nok fra Jamaica-sang til ja, absolut stillhed. Og kommer altså frem på højre kanten, og så finder han. Er det Eusebio? Udtalt om mor. Der scorede? Ja, det tror jeg. Kalamark. Kalamark. Han kan skyde den ind med venstre ben. Han kan skyde med begge ben, så det tænker man ikke så meget over, når man har ham. Fint. Cancelo. Så er der mulighed her måske. Neymar. Der er et løb. Og dækket. Nej. Så. Få fat i den. Hulic. Eusebio. Neymar løb ud. Øj, det var det! Det var det! Ja! Al-Barca. 1-1. Og så går det i amok herinde endnu mere amok, end de gjorde før. Hjørnespark. Allersidste mulighed i første halvleg. Messi. Masser af plads. Jeg kan komme til en stor mulighed nu. Eusebio. Neymar. Vender rundt. Vender rundt. Neymar. Der var det! Og det er altså den her lille vending. Stærkt, Jamal. Og Neymar. Gode ting fra Barnsley. Ja. Og det var klogt det her. Al-Barca, han lige stod på den. Se, hvordan han presser frem her. Ja, det er den samme. Han forsøger at lave igen. Og det er godt spil. Messi. Ikke offside, tror jeg. Nej. Eusebio! 3-1! Nej, jeg gider ikke mere. Nej, han kører på den. Løb her. Det skal han bare gøre. Og så ind over igen. Nej! En vigtig, vigtig hånd, det der. Der er ikke langt, han ikke kom frem. Så langt frem med Van Dijk. Hulic. Ronaldo! Hvor er det et fremragende mål fra Rabik. Sikke dog. Og et mål før pausen, det vil være meget, meget værdifuldt. Det er der, man ofte kan være på grænsen til at tilde, som man siger. Men det må der kommer et løb. Ui. Ronaldo! Spidsvinkel! Så tyrer han den ind fra en spidsvinkel. Hassan player med Ronaldo. Og det er lige nøjagtigt, derfor man har R9 på holdet. Det er venstre ben. Helt tiden mere for at spille chancen godt, større. Det her. Og der går dragback. Åh, oh, ja, Ronaldo! 2-1! Ja. Ja, så er der muligheder pludselig. Yes. Og igen, Ronaldo, den er så smasket op. Den kysser stolpen. Ja, det gør den nemlig. Hassan Europa igen. Så kommer den. Øj, der kommer også en mulighed her. Løber forkert. Er det? Hassan Player! Han gør det, Hassan Player. 3-1. Og der er tid endnu. Hassan Vieira fastholder. Svær bold. Der kommer noget her. Pelé. Hulic. Vi er i overtid. Hvad så? Jeg tør ikke tænke på, hvad der sker, hvis han scorer. Og der måske. Nej, men Rossi! Nej! Det er Messis højre ben, og så slutter det. De deler point. En vanvittig kamp at slutte af på her i tredje runde af Superligaen.